Godmorgen venner, og rigtig mange gange velkommen til endnu en dag i mit lifestyle. I dag der er det mandag, hvilket betyder én ting, og det ved I godt hvad jeg er. Hvis I faktisk er rigtig kloge og gode, så må I gerne gå ned i kommentaren og skrive, hvad mandag betyder i mit liv. Lige nu er jeg lige kommet ud af badet, jeg er i gang med at fjerne min klamme gamle make-up-rester, fordi at jeg er typen, der sover med make-up, hvilket faktisk burde stoppe. Og det der sker, når jeg sover med make-up, det er, at jeg taber alle mine øjenvipper, men det vil jeg åbenbart gerne være skaldet på øjenvipperne, fordi jeg gør ikke noget ved det. Skål for det. Tal. Hvem vil mig noget? Sidste. Ej, sødt sidste. I ser min blog. De har lige set min blog fra deres event med Josefine og Olivia. Så de skrevet, at det var en god video. Nå, skal vi komme i gang med dagen eller hvad? Klokken er kun 9:30. Jeg har snuset mit vækkeur et par gange. Men så har jeg bare ikke kunnet stå op, fordi at det er mandag. Og så har man sådan en, jeg kan ikke stå op følelse. Kan I det? Jeg gider faktisk ikke have særlig meget makeup på i dag. Det må jeg bare lige sige til jer. Til gengæld er vejret så godt i dag. Nej, hvor er der meget sol. Men planerne i dag er, at på det første tager vi dagen lidt, som den kommer. Men der er selvfølgelig altid lidt i kakkeloven. Åh, det lød som om jeg havde en sexaftale, der ikke. Det der skal ske indtil videre, det er, at jeg skal mødes med Julle, hvis I ved, hvem hun er. Jeg ved ikke, om I har set hende. Hun har ikke været sådan vildt meget med. Joke. Vi skal lave produktive ting her i starten af dagen i hvert fald. I fredag satte vi os på en café ved Kultorvet, og hun lavede skole, og jeg redigerede. Og det fungerede bare vildt godt, fordi vi plejer jo altid at sidde sammen hjemme ved en af os. Og det kan godt være sådan lidt at sidde inde i et rum, hvor der står en seng, hvor man har lyst til at ligge sig. Det var rart, det var udenfor, og der var varme lamper, og der var luft, og der var stemning, og ja, det var virkelig hyggeligt faktisk. Så vi skal ned til Kultorvet igen, tror jeg. Vi har ikke lige helt aftalt noget sted endnu. Nu er klokken 10:30, og jeg er hernede nu. Jeg aner ikke, hvor langt Julie er, men nu sætter jeg mig hen og går i gang. Ej, et vejr. Der er sgu da dejligt. Jeg har taget vest på, fordi der er så dejligt. Så pænt, det her. Vi sætter os på Phoenix. Det var også der, vi sad sidst. Det er den her. Og der er ingen mennesker, så vi kan koncentrere os rigtig godt. Se, hvem der lige tilfældigvis kom forbi her. Hun arbejder lige det. Og hun har fået en kæreste. Tillykke med kæresten. Tak. Jeg har startet på rigtig, og jeg er træt. Men du gør det, Tiki. Ja. Du gør det fandme. Så er mor kommet. Mor? Moster. Moster, ja. Ja. Hun var lidt for sent på den i dag, Julle. Nå, jeg har fået mig en stor kop kaffe. Hold da op, hva? Ja. Det er altså en billig kop kaffe, det her. 40 kroner, og der er så meget i. Det får man ikke mange steder, slet ikke i København. Mm-mm. Og så har jeg bestilt en omelet. Kan vi tænde? Ja, fryser du ikke også? Jeg synes bare lige, det var blæser lidt. Fryser du? Ja. Okay. Har du stadig ondt i nakken? Nej, ikke så meget i dag. Hjælp, du trykkede nat, trykkede mig lidt i nakken i går. Det var virkelig rart. Gud, der går en hest. Ej, det er et æselskat. Jeg elsker, at du er med på den. Ja. Det havde du ikke været for et år siden. Det havde jeg ikke. Det er fordi i starten, så fattede Julie aldrig, hvad jeg mener, når jeg sagde ting. Du siger fandme mærkelige ting. Det gør jeg også nu. Ja. Du har lagt dig på min tunge. Det er et godt sted at ligge, hva'? Hold da op. Du ligger og har det varmt. Det der var også mærkeligt, sagt. Ja, det var det. Den er pæn, den her. Tak. Jeg fryser. Der er mange tæpper. Hold det op, egentlig. Mange, mange. Det skal I se. Der er tæpper overalt. Hvis man fryser, så er det jo. Prøv at se. Tæpper over det hele. Der skal vi have tændt varmelampen. Og så får jeg min omelet. Og så skal vi til dans i morgen. Og det var ikke løgn. Ej. Tak. Velkommen. Ej, det er sgu lækkert. Ja, ikke? Har du ikke fået bestik? Du skal spise med fingrene. Har du bestik? Ja, der ligger det der. Er du blind? Nej. Jeg havde aldrig ikke set det. Jeg vil gerne se den indeni. Jeg ved, at de andre gerne vil. Hold op. Det er skinke. Der er både skinke og svampe i. Nej, hvor er svampen? Var det ikke svampe, du skulle have? Jo. Skynd dig at tage en bid af den, og så sende den tilbage. Send den. Hun har lavet en forkert vare, så nu får jeg den med champignon, som jeg bestilte. Fordi jeg bestilte med champignon, men jeg fik med skinke, og det vil jeg ikke have. Jeg venter bare på en ny, og så drikker jeg min kaffe imens, og så skal jeg i gang. Se nu, hvad der er kommet. Den helt rigtige, som jeg har bestilt. Den dufter virkelig godt. Og så er der oliven. Jeg føler lidt, jeg er i Grækenland nu. Jeg græder, fordi det her er så lækkert. Lækkert. Ej. Jeg sagde det ikke i den tone, som du gjorde. Jo, det gjorde det lidt. Nej. Nej, sådan sagde jeg det ikke. Sådan sagde jeg det. Glem det. Internt. Internt. Lækkert. Vil du smage min gaf? Kan jeg ellers tak? Mm-mm. Det aftalte vi jo godt måtte gælde dig. Ej, det har vi aldrig aftalt. Det aftalte vi. Julie, hun spottede i en besked, Marie sendte, at hun kaldte mig Kanya, fordi det ved I godt, jeg blev kaldt Katja og Kanya. Det er både i Aarhus. Katja? Det er jeg blevet kaldt rigtig meget. Nej. Katja, jo. I ved det. Kan I huske det? Skriv lige, hvis I kan huske, at jeg blev kaldt Katja. Det var Sofie, der startede et eller andet show. Katja. Men nu har Julle kaldt mig Kanja lige siden. Skulle du hen i fjeld og fritid og købe en rygsæk? Skal jeg have det? Det er bare allerede, som om det er mig, der skal det. Det er der gerne vil have de der gummistøvler. Der skal mig og Julle hen lige om lidt og gå med dem. Er du klar? Mhm. Ja? Mhm.
Vi er kommet dertil i vores liv, at Julie, hun har bestilt en brunch. Med brunchen får man både et glas appelsinjuice og en kaffe. Så det kunne meget mere betale sig, end det, jeg havde købt. Og jeg har bestilt en cola. Og det må du, og der er bare ikke nogen, der kan sige noget til det. Det fik jeg i hvert fald at vide. Du kan ikke sige noget. Der er ingen, der skal bestemme, hvad jeg skal bestille. Det er der ikke. Det er et godt billede. Vores liv er ikke så spændende, før der sker noget mere. Gud, hvor lækkert. Ej. Hold da kæft, det skal I lige se. Prøv lige at overveje. Også brødet. Hvorfor får man så meget brød med? Det kan man jo umuligt spise. Ej. 109 kroner for både de der to og alt det her. 50 kroner. De har store glas på den her café. Folk tænker, hvem fanden er det, I snakker med? Ja. Julie, hun har proppet en pandekage i mundhulen på mig. Det har du. Og den smager godt. Jeg ved, om det her bliver en hel blok, hvor vi bare sidder her. Nej, vi skal noget senere. Hvad skal vi? Jeg ved ikke nu. Skal nok købe et panserglas til mig. Jeg skal mødes med Fred og Anja lige hurtigt måske. Måske Ida. Jeg er siv på hele min alt vær her. Ej, lækkert skat. Nej. Okay. Jeg vil have den her cola, når jeg sidder og redigerer den her video, og det ved jeg. Jeg sidder sgu samme sted og redigerer, så jeg har fået den samme cola. Hyg med den. Hvor fanden var op hen. Så sådan rigtig frisk. Pæn. Okay, den er lækker. Jeg er næsten kravlet ned under bordet, så meget ligger jeg ned i min stol. Nu er jeg blevet færdig med at redigere den første video, som er færdig nu. Og nu skal jeg lige sætte igennem. Jeg har næsten ikke mere strøm på min computer. Det er lidt et problem. Der er 21%. Hvorfor kan der ikke bare være evig strøm på ens apparater? Og så sidder jeg her og kan kigge over på butikker, så nu har jeg fået en trang til at shoppe. Den får jeg tit og ofte, så er det lige sådan et behov, jeg får for at shoppe. Julie, hun er helt inde i sin egen skoleverden. Det er godt gået. Og jeg har ikke mere cola, jo. Hold da ellers op. Det er godt nok noget af et hår, jeg har fået. Ej, det kan jeg jo ikke bruge til noget. Hønsehår. Det, der er sket, det er, at jeg har ikke mere strøm på min computer, så nu er den blevet lagt til opladning inde i deres personalerum på den her café. Vildt sødt af dem, faktisk, fordi så er den jo i sikkerhed, kan man sige. Jeg kan jo så ikke rigtig lave noget nu, fordi at de har min computer derinde. Ej, det ligner, jeg har par ryg på. Og så overvejer jeg virkelig at gå i H&M, fordi jeg har lyst til at shoppe. Skal jeg gøre det? Okay, mens min computer er til ladning, så går jeg ind i Tia og kigger, om de har et panserglas til hende her. Hej. Det er sødt af dig. Tia har det nogle gange med ikke at have panserglas til alle telefoner, hvilket er lidt dumt. Okay, jeg har fundet det til hende. Et panserglas. Og så køber jeg det her. Så får hun en lille gave. Det hun har nu, det har hun haft for evigt. Og hun trænger til et nyt. Så jeg køber det her. Så får hun en ny telefon, føler man lidt. Pæn farve det her. Juhu. Ej, hvor nice. Jeg er så god til at sætte panserglas på. Vil jeg egentlig tage det her af? Omgående. Se hvem der kommer her. Og tillykke med dit show. Det skal I se, for det er fucking godt. Du er så sej. Nej. Ny telefon. Ny telefon? Ej, var det pænt. Mand, det er så pænt. Jeg er rigtig glad. Det er godt. Tak skal du. Det var så lidt. Mikkel, han får lige Jules rester fra tidligere. Interno. Jeg vil gerne i H&M og shop. Jeg vil med. Nu skal Mikkel hjem, for han gider ikke glo på os mere. Hvad er klokken? 3:30? Ja. Og vi skal i H&M nu, fordi jeg har haft lyst hele dagen. Vi ses. Ej, et vejr at komme ud i. Oh my god. Hold da op. Det her passer ikke. H&M plejer at ligge her. Nå, hvor helvede er den blevet af. Vi har lige fundet et solspot, og det her er virkelig hyggeligt. Han er dygtig. Ej, hvor den god. Vi finder en H&M, vi kan bruge til noget. Den kører, eller hvad? Nå, for søren. Ja. Spændende lille en. Hej, hej. Det er en spændende lille en, det der. Hej, hej. Hvad skal man sige? Like og subscribe. Natasha, hun vender lige nogle... Ja, vi skal jo... Julle har meldt os til at medvirke i det her program, yeah, vi laver. Vi har et lille show herude på strøget. Hun er ved at vinde en masse Fanta lige nu, ikke? Jeg skal vinde Fanta. Ikke, Julle? Det skal vi. Som I så lige før, så mødte vi lige Oscar og Elias. De var ved at filme noget med Fanta, som vi simpelthen skulle medvirke i lige pludselig. Og det resulterede i, at vi har vundet en hel pose med de her. Så vi går ikke ned på drikkevarer. Det gør vi ikke, da. Det var godt, for vi var tørstige. Vi siger tak til, kender du det. Men planen er, at vi går op til Fred nu og siger hej til ham og hygger. Det hele bliver vendt lidt på hovedet i dag, men det gør det jo tit. Den er røvtung. Men fedt, men vi vandt. Nu er vi hos Fred, så det er okay. Han bor lige på Skinnergade. Ja. Fedt skade. Nu er vi lige kommet op til Fred og Edu. Kom og sig hej. Det her, det er boysene. Hej. Gode gutter. Er du? Kommer i stads? Kommer i skud? Kommer i skud? En joke kørende vi har, fordi jeg ville sige en på et tidspunkt, at kommer i stads, som betyder, har du det godt, at så skulle man svare kommer i skud, som man overhovedet ikke skal. Er der andre hjemme? Nej, Henne han er i fitness. De bruger fire gutter her, og jeg kan godt love jer for. Det er en ungkarlhybel det her. Det har det været i 3 år nu. Snart 3 år. Jeg tror, det har været festlejlighed i 20 år. Ja, det har det. Det er helt mærkeligt at se den uden noget. Vi plejer at være her i weekenderne. Ja, der plejer at være fest. Jeg har det varmt. Lad os komme udenfor og gå en tur. Vi skal udenfor i vejret. Kan man se mig nogen vegne i det her show? Ja, ja. Du sidder rødt. Ja, ja. Når vi har sat os på Hux Flux på Gråbrødre Torv, jeg sidder i modlys, så man kan ikke se mig, men man kan se dem.
og Fred han er lige ved at finde ud af, hvad vi skal have. Citrinkande. Jeg ryger nok på en økologisk stempelkande. Ja, det tror jeg også, jeg er med på. Det er sådan noget københavneri. Se lige, hvor hyggeligt dig har. Det er mit y-sted næsten. Jamen, skal vi have sådan en alle tre? Det er en god plan. Så hygger vi. Nu har fået noget kaffe nu, og noget havremælk. Hej, smukke. Hej, skatte. Hej. Henne er kommet. Jeg har været med på kameraet før. Hvornår var det? Han har været med i en YouTube, og vi er op ved. Der, hvor I sender går i seng. Ja. Var det der? Det var der. Ja. Det tager vi ikke med. Har de været med i nogle intro-videoer? Jeg har været med i nogle intro. Der er fandme mange stiv-videoer efter. Nu er vi gået fra Hux Flux, og klokken er blevet 18. Det er faktisk længe siden drengene gik. En time måske, halvanden. Ja. Nu skal vi i H&M, fordi jeg er ved shop. Så skal jeg have noget at spise prompte, fordi jeg er sulten. Så er det kirketid? Ja. Ja tak, ja tak. Så er hun glad. Jeg ville shoppe, nu har Julle fundet en ting. Ja, jeg ved, at det ender med at være mig, der går ud med ting og sager. Men den er også sej. Er den ikke meget sej, den her til sommer, til når det er, man ud over bikini eller sådan noget? Ja, den har hun. Hej hej. Sød knold, jeg har mig, hva? Jeg er ligeglad med mit hår. Det må kravle eller gå hjem. Det var mig, der gerne ville i H&M, men status er, at det er Julle, der er inde at prøve alt muligt nu, og ikke mig. Jeg har ikke fundet en skid. Jeg vil gerne have en jakke, fordi jeg har et jakkeproblem, men de har ikke rigtig nogen. Hvilket måske faktisk er meget godt. Nu kigger jeg på smykkerne. Som om jeg mangler det. Du har ikke fundet noget. Julle har et problem, for hun vil have det hele. Jeg vil have alt. Jeg har prøvet så mange ting, men det er ikke engang færdigt. Altså sådan, jeg skal have alt. Den der gule er virkelig pæn. Altså badedragten. Ja. Og så skal jeg have denne her. Ja, pæn. Og bukserne. Mm, pæn. Den er også fucking sej. Så kan man lukke denne her og være sådan, så kan den skal du lige prøve at se. Jeg kunne ikke lige finde ud af, om den blev for kjole, de andre blev fortalt. Ja, så sejt. Jeg ved ikke, om jeg bliver fortalt i den. Nej, det synes jeg ikke engang lidt. Så det var super, jeg ville lige H&M. Tak for lortnat. Jeg har valgt at gå lidt ud af min comfort zone i dag, og derfor sidder jeg og tænker mig at købe den her. Julie synes, det er en god idé. Jeg er så stolt af dig, fordi jeg synes, det er en vild farve bare. Ja. Altså, det er det eneste, jeg lige har med den. Men jeg synes virkelig, den vil kun noget til dig. Det gør. Fuck, den vil. Altså, den er pæn. Det er jo fræk. Det vil man jo gøre. Ja. Og så en lille hæl til os. Ej, ja. Nej, en lang hæl. Ja. En lang tynd hæl. Ja. Så den tager jeg. Ses. Det var et joke. Det var en joke. Den var flot, men ikke til mig. Vi er kommet ud af H&M nu, og Julle hun har købt for over 1000 kroner. 1125 blev det ikke sådan noget? Nej, det er mange penge. Jeg synes 100 kroner er mange penge. Det var mig, der gerne ville derind. Jeg kom ud med et duftlys, som er kæmpe til 150 kroner. Så det går lige. Men jeg har det sådan her. Hej. Ja. Kæmpe pose med tøj i. Mange af tingene inden fra prøverummet købte hun. De var gode. Ja, det var de altså. Så hun shoppet mere, hva'? Den her sej. Ja, den er rigtig god til dig. Ligner lidt en Prada fake, men altså. Okay. Så blev jeg lige placeret her, simpelthen. Nat hun anden. Vi har fået en durum. Og vi har simpelthen så mange ting med, så vi blev enige om, at jeg skulle lige sætte mig her. Og så vil jeg begynde at pakke mine ting over i den her taske. Nu er Nat endelig kommet ud og har fået sin mamse med. Det? Ja. Nu har vi lige mødt nogen, som vil sige hej til Nat. Ja. Hej piger. Ej, hvor hyggeligt. Så vi er på strædet nu, og vi har mødt Natasha. Vi har stået og ventet i 5 minutter på, at vi kunne få et billede med hende. Ja, vi har stået på hjørnet og ventet. Jeg så dig ved Julie eller Signe. Ny uge, nyt liv. Søde piger, vi lige mødte. Ja, de var søde. Meget friske. Det kan vi godt lide. Status i vores liv er, at vi sidder og venter, og det har vi faktisk gjort den sidste time nu. Vi sidder foran Fred, fordi der skal vi op igen. Og jeg kan virkelig ikke vlogge særlig meget mere, for jeg har 10% strøm, så jeg er lidt sur over det. Nå, og nu kommer Barra også og joiner, så det er rigtig hyggeligt. Han har lavet alle mulige spændende ting og sager i dag, som vi glæder os til at høre om. You og så who? Jeg har lige købt nyt tøj. Kan du lide det? Ja. Tak. Tak skat. Og så har Denise gang i lidt forskellige sager herovre. Denise har lavet mad. Lækker mad. Skål. Skål. Skal vi lige ind og ramme? Nu laver vi bordbøn. Vi lige takker Gud for det her måltid og for kendskabet til en anden vores sociale samvær. Let's eat. Nej, den er god. Rigtig god, Denise. Den har du lavet hver. Okay, er I klar til at græde, fordi I kender mig mere end nogen, og jeg elsker lyskæder. Se det her. Det er en lyskæde himmel. Nej. Prøv lige at se, hvor hyggeligt. Det er en madras, og så puder, og så lyskæde. Det er ligesom, det hedder sådan en køkkenkammer. Sådan et andet fint gammelt ord for depotkammer. Det er et depotrum, det her. Jeg vil ikke have at sove hver dag.
Tror du, man kan høre mig overhovedet? Det blæser lidt faktisk. Men jeg vil bare lige afslutte den her vlog. Jeg fik aldrig afsluttet den. Vi sidder lige nu på en café og redigerer. Maja Barra og Jylle, hun laver skole igen. Mit kamera gik tør for strøm den aften. Jeg fik aldrig lavet en afslutning, så den kommer her. Jeg håber, I kunne lide at se med. Husk at give et like, hvis I kunne lide det. Og husk at subscribe på min kanal. Og husk at hygge jer rigtig meget. Det var faktisk bare det, jeg ville sige. Så håber, I har det godt. Og så ses vi igen i min næste vlog. Hej hej! Yalla, bye.